Der er et super fedt fællesskab her i Malawi. Altså ikke bare her, hvor jeg bor, ved alle mine familiemedlemmer, men også bare i landsbyen. Det kan jeg rigtig godt lide. Det er meget mere hyggeligt end i Danmark, hvor folk de har så travlt, og folk de altså knap nok hilser på deres naboer. Altså det er super fedt. Og man føler sig også velkommen, og man føler sig tryg her. Der er bare en helt anden gæstfrihed, end jeg nogensinde har oplevet i Danmark. Altså hvis man er i familie med hinanden eller venner med hinanden, så passer man på hinanden hernede. I det her lille minisamfund, jeg bor i, hvor både min familie bor og bror og hans to koner og en anden bror og stedfar og far, altså der hjælper de jo hinanden enormt meget. De låner hinandens ting, hinandens kniv, altså hjælper hinanden med at hente vand, render rundt med babyerne, altså også fra de andre familiemedlemmer. Det er meget med at dele, og jeg tror bare, det er sådan, de er vant til, for jeg hører egentlig ikke rigtig nogen klage over det. Sådan, altså, det er jo bare det, de kender til. Så her, der tror jeg, fordi at de ikke har så meget, så er der et større sammenhold i at få tingene gjort. Modsat hjemme i Danmark, hvor vi har maskiner til alting, så man kan gøre det lidt selv. Her er man mere afhængig af hinanden. Folkekirkens Nødhjælp hjælper familier i Malawi til et bedre liv, ved at give mulighed for, at de på en smart måde kan dele med hinanden. Vi hjælper for eksempel med at oprette køkkenhaver, og danne små sparelånegrupper, hvor kvinder kan spare penge op og låne til at lave en lille forretning, for eksempel med at sælge grøntsager. På den måde kan de tjene lidt ekstra penge og betale for, at deres børn kan få en uddannelse. Uddannelse er nemlig vejen til, at man kan få et job med løn, så man kan få sig et sted at bo, hvor der er el og vand i vandhanen. Sammen med Folkekirkens Nødhjælp har Josefine, Anneke, Malene og Astrid også hjulpet til i Malawi. De har nemlig sørget for at samle penge ind, så nu har børnene i landsbyen skolebænke og nye hæfter, og kvinderne på hospitalet har madrasser på sengene, så de ikke skal ligge på gulvet.